Goddag og velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil introducere lidt til integralregning. Det første begreb, vi skal se på, det er begrebet stamfunktion. Og en stamfunktion er simpelthen defineret som en eller anden funktion, vi kan differentiere, og så få den funktion, som vi havde at gøre med til at starte med. Ofte så bruger vi et stort bogstav til at notere en stamfunktion med, så i det her tilfælde der er den store f af x, altså stamfunktion til lille f af x, fordi når jeg differentierer store f af x, så får jeg lille f af x. Et helt konkret eksempel på det kunne være, at hvis vi nu har en funktion, som er givet ved 4x plus 3, så vil jeg gerne prøve at undersøge nu, om funktionen store f af x, 2x i anden plus 3x, om den nu så er stamfunktion til den første, vi havde heroppe. Måden man undersøger det på, det er simpelthen ved at differentiere sin stamfunktion ifølge definitionen herop, og så skal man se, om man får den oprindelige funktion ud af det. Så hvis vi differentierer store f af x her, så skal vi differentiere det her led, og det gør vi jo ved at gange totallet ned på, og så trække 1 fra, så det bliver 4x plus, og når vi differentierer 3x, så giver det et tretal. Og vi kan se, at vi lige præcis fik det ud, som vi havde startet med her, så det vil sige, at store f af x var faktisk stamfunktion til f af x. Men det viser sig faktisk, at den her stamfunktion her ikke er den eneste funktion, som er stamfunktion til den her op. Vi kunne for eksempel skrive nu funktionen op, vi kunne kalde den f1 af x, som kunne være givet ved 2x i anden plus 3x plus 7. Og vi kunne nu finde på at undersøge, om denne her funktion nu skulle være stamfunktion til vores oprindelige funktion. Det vil altså sige, at vi skal differentiere den. Så hvis vi udregner f1 mærke af x, jamen så får vi igen det samme led her. Det bliver jo 4x plus 3. Og så når vi differentierer 7-tallet her, så får vi 0. Så det vil sige, at vi skal ikke skrive mere her. Så vi har altså nu fundet endnu en stamfunktion til den oprindelige funktion herover. Generelt set så kan man sige, at der er uendelig mange stamfunktioner til en eller anden givet funktion. Og det, som vi kan se, vi kan ændre på her, det er den konstant, som ligger herude for enden. Fordi når man differentierer en konstant, så bliver den jo 0. Så det vil sige, uanset hvilket tal, jeg havde lagt til her, jamen så kunne jeg faktisk få det samme resultat, når jeg differentierer. Og det vil altså sige, at så har jeg den samme stamfunktion. En anden måde at skrive det her op på, det er ved at bruge et såkaldt integraltegn. Så vi kunne også godt sige, at hvis vi tager integralet af f af x dx, det vil sige, at vi integrerer med hensyn til variablen x, jamen så får vi altså en stamfunktion ud af det. Så helt konkret, så i vores eksempel her, så vil det sige, at vi skal altså integrere den funktion, som står herover, så vi skriver integralet af 4x plus 3, og ind i en parentes med det, dx. Og så skal vi så integrere den funktion, der står herinde, det vil sige, at vi skal finde en stamfunktion til den. Men den her funktion kender vi allerede en stamfunktion til, så vi kunne tage den, der står herover, 2x i anden plus 3x. Og hvis vi nu gerne vil medtage i vores udregning her, at der godt kunne have været lagt en konstant til, ligesom op i den her funktion her, så skriver vi plus k for en konstant til sidst. Så på den her måde, så har vi altså skrevet alle de mange muligheder for at finde en stamfunktion, som der kunne være til den her funktion, vi startede med. Ofte så kan man være heldig, at man kan gætte sig frem til, hvad der er stamfunktion for en eller anden given funktion. Så hvis jeg for eksempel har en funktion, vi kunne kalde den g af x, som hedder e i x'te, for at tage en lidt nem en her, jamen så hvis vi skal finde en stamfunktion til den her, eller hvis vi skal integrere den, så kan man gøre det ved, at man spørger sig selv om, jamen hvad for en funktion kan jeg differentiere, sådan så den giver e i x'te. Og nu har jeg valgt e i x'te, fordi den er lidt nem, fordi den giver jo netop sig selv, hvis vi differentierer den, så vi kan påstå, at en stamfunktion til den her, den faktisk bare er funktionen selv. Og når man nu har kommet med sådan et gæt her på, hvad en stamfunktion er, jamen så kan man altid tjekke efter ved at differentiere. Så hvis vi differentierer stor g her, ja, så får vi bare funktionen selv. Et andet bud, det kunne også være, hvis vi havde en funktion her, h af x. Det vil sige, at den var kvadratrod x.
Jamen så kunne vi gætte på en stamfunktion nu, som hed stor H af x, og vi kunne gætte på, at den hed 2 gange kvadratrod x. Så hvis vi nu differentierer den en gang, så kan vi tjekke, om den nu også er stamfunktion til den, vi startede med her. Og det giver jo altså 2 gange 1 delt med 2 kvadratrod x. Og det her, det giver altså 1 delt med kvadratrod x. Og det vi kan se nu, det er, at vores resultat her ikke er det samme som det, vi startede med. Så det vil sige, at den funktion, vi havde gættet på her, var altså ikke en stamfunktion til den her op. Så det var altså et helt par konkrete eksempler på, hvad det vil sige at finde en stamfunktion til en eller anden given funktion.